Simon, kan du forklare, hvad jeg lige har fået en case? Jakob Krohn har lige fået en butterfly scorch. Og hvordan var det, jeg fik den? Han købte simpelthen bare en key, og han havde en case, og så fik han. Så bare, fuck ham. Tak for svaret, Simon. Vi logger ind nu for i aften, og jeg sidder her med gumlende ben, der sidder og ryster, så jeg siger bare tak, fordi I så med. Og jeg håber, I ser med i næste video. Peace! Peace out.